Nå, kan du så ikke lige hurtigt fortælle, hvad der man gør? Det gider jeg ikke. Wow! Nå, Coffee, jeg kommer tilbage lige om lidt. Fordi jeg bor et lortested, men jeg må ikke ryge ud. For hvad sker der, hvis jeg går på scenen? Coffee, det han mener, det er, at han må ikke ryge indenfor. Ja, det var også det, jeg sagde. Du sagde faktisk indenfor. Gør vi lige sådan, der. Eller udenfor, hedder det så. Ja, kæft, man. Rand var prøvet i to. Jeg kommer lige om lidt. Jeg tror, at jeg rigtig vågen med dig. Jeg har begyndt at tage dig en kop kaffe eller et eller andet. Jeg skal lige lade op igen på mit sprog. Ja. Yeah. Det er en god idé. Men rent lige var lidt tør. Hvad så? Er nogen lavet noget ondt lige nu? Hvad så med de nye der? Er sket noget der? Chris, jeg ikke bare lade ulykker. Det er fandme kældig, at jeg ser rende efter nogen. Så skal der jakke zombies. Åh, der skulle jeg komme en tål. Nu er jeg rigtig her. What the f... What the f***? Der lå en gang en militærbase her. Det er lavet om nu, kan jeg se. Nu må jeg lige over undersøge dig herovre. Pisse, det kan være den ligger længere nede bagved så. Det er noget super bad. Nå, lad os da se, hvad de har lavet herovre så.
Den er der nu. Hallo igen. Hey. Nå, men jeg tror, de har rykket maskinummeret til basen nu. Fedt. Der er en dæmning nede nu. Fedt. Så er der blevet rykket længe. Den måske lige se, hvad de har rykket. Hallo igen. Play. Nå, okay, så kan jeg fortælle jer, det er værd, at jeg skal ikke logge ud med skud i våben. Hvorfor? Fordi jeg lige mistede alle mine skud i mit våben. Okay. Seriøst? Og inden I spørger, nej, jeg har ikke count på, hvor mange skud jeg har brugt, så det kan godt være, at jeg bare selv har brugt dem, men... Jeg har i hvert fald ikke mistet nogen af mine skud i mit gevær. Eller shotgun, eller min, hvad hedder det nu, Scorpion? Jamen, så kan det nok godt bare være derfor. Nå, nej, men, ja. Ja. Tid til shop og lade igen, jeg skal finde Martin. Jeg står op i huset nu. Jeg står i et hus nede, jeg løber op af til den vej der, hvor vi begynder at løbe op af. Jeg står allerede op. Ja, fint nok. Hvad så koffe er du her stadigvæk? Halli, halløj, en virus i dag med tøj. Og uden skæg. Jeg føler det, som om jeg har fucking meget delay på. Altså min stream generelt. Jeg har en fornemmelse, at jeg overhovedet ikke har noget på. Nej, delay, det plejer, jeg plejer heller ikke at have delay på. Hvilket er pisse dumt, når jeg sidder og spiller MMO-spil. Jeg sgu. Jeg er bedøvet ligeglad med, hvis der er nogen, der vil streame Smite med, hvis de har det bedre med det, så gør de det bare det. Hvis der er nogen, der vil streame Smite, ja, stream Snipe. Du er i byen lige efter den der tankstation, ikke? Nej, der skulle bare have været før tankstationen. Nej, det er efter tankstationen. Ja, det kan godt passe. Ja, det er op, hvor det er, vi drejer op af. Ja, jeg kan se det løbe der. Står på midten af vejen, længere op. Klokker der ned med min AK. Kæft, det ser vildt ud nu, når jeg blæser med træerne, når man løber ud i skoven. Ja. Nå, hvad for et hus tager du? Tager du den lange eller det grønne? Jeg har allerede tjekket begge to heroppe, hvis det er der, du mener. Det var også dem, jeg mente. Hvad? Jeg har tjekket dem. Hvad er du henne? Jeg står lige her! Hvordan fanden er du kommet derhen? Jeg løb via skoven, jeg løb bare op igennem. Det ser altså lidt fæsen ud med din masse, den klipper igennem hjelmen. Ja. Yeah. Som ikke er en hjelm, men en hat. Hey, er det egentlig ikke noget med, at der er en brønd hernede? Nej. Pis. Er du tørstig? Jeg har en flaske, jeg skal fylde op med vand. Okay. Men ja, jo, jeg er også tørstig. Ja, men der er ikke nogen. Jamen, jeg er tørstig? Ja, men det kan jeg ikke gøre noget med. Det sagde du lige, du kunne. Det kan jeg ikke. Jeg har lige fyldt op. Jeg er tørstig, Martin. Jeg gider ikke dø! Hey, skulle du have de bukser der, jeg sagde? Nu får du lige først noget af mig. Okay. Aaaaaah! Eller... Klemmest er, at jeg er stadig ikke færdig endnu. Ja, nu skal jeg bare lige have... empty den her. Hvorfor er jeg 3-4 skud på mig? Det ved jeg ikke. Det er fordi du har en rund med en rak. Og en nej, jeg har en Scorpion. Ja, den bruger også. Det har jeg også. Fuck mig. Jeg skal ikke tage dem. Hvad havde du? Du har ikke P1 magasin, har du? P1? Ja. Nej. Ah. Eller har jeg? FNX. Jo. Fedt. Nå,
Nå ja, for helvede, jeg... For fuck's sake, jeg har lige flere end 9mm tæller. Og bare rolig. Jeg har flere endnu. Bare rolig, jeg har skud til dig. Du ved godt, det er meget, meget dumt sted, vi står, ikke? Du ved godt, jeg er meget, meget ligeglad. ATP. Jeg har brug for shotgun skud. Du har taget ATP skuden, ikke? Ja, jeg har lige taget dem. Wow, kom til at følge i det forkerte magasin. Havde jeg ikke? Jo, der. Jeg skal ikke have flere skud! Nej, jeg har ikke flere rull nu. Nej, du har ikke. Jeg ser altså ikke sådan noget. Din bipod, hvad er den i? Den er væk. Vil du have en? Nej, hvad skal jeg sige? Nej. Okay, jeg skal snart have noget at drikke. Hvad for fuck nice. Sake der her? Ej, jeg har forresten pumpkin seeds. Hvorfor fanden render jeg stadig rundt med den fucking flare? Jeg ved det ikke. Lol. Ja. Han der! Skal jeg bare fylde min dunk op med vand? Yes, yes. Så jeg kan begynde at lave den der lyd. Åh, oh, coffee, hvad bringer så dig hid klokken lort om natten? Ja. Yeah. Kan jeg, hvor der ikke er nogen, der kigger med på? Ja. Yeah. Ej, det skulle da kun, hvis han hopper over til min kanal, lige en taget. At hvad? Ja, at der er ikke nogen, der kigger på. At. Det er selvfølgelig rigtigt. Hvor langt han har ferie? Han har ferie fra i dag. Mm. Og stadig en uge. Ja. Jeg løber lidt videre. Ja. Fordi det er du jo også pissegod til. Jeg sætter mig, at jeg er... Hvorfor kæft en måned? Har han ferie i en måned, eller hvad? Det... Det ser da sådan ud, mand. Hvor mange, mange uger er der egentlig på en måned? Wow. Jeg kan ikke huske det! Det gjorde du fire! Det gjorde du bare egentlig der, vel? Jo. Prøv at, jeg har en virkelig, virkelig dårlig forkommelse angående sådan noget. Nej. Jeg har næsten haft en måneds ferie snart, Martin. Men du har jo så kun 3 ugers ferie. Ja, men mindre lige ringer og siger til, hvad hedder du, min sagsbehandler lige tager en uge mere. Ja, men det kan du altså ikke, fordi der skal gå en uge. Nej, det gør der også. Genial indsat. Men til gengæld så har jeg stadig 2 uger, 3, jeg har stadig alle mine. Du har 4 uger. Ja, det er også det, jeg siger, jeg har stadig alle mine ferie derhjemme. Ja, fordi vi er fucking på kontanthjælp. Ja, vi bliver da i hvert fald ikke rigere med den attitude. Det gør vi jo ikke lige meget hvad? Nej. Vågen op i morgen, ligger der bare 10.000 ud foran en større. The fuck? Men du tør, Bas. Ja. Jeg retter så op til indgangen. Ja, jeg tager den bagfra. Okay! Nå ja, for fuck! Du må også sove godt, Ja, sove godt, Coffee. Coffee, det var det, du havde. Det kunne være så genialt bare at stoppe streamen nu, efter man har gabt.
Hvorfor er det der står advarsel nede i hjørnet inde på min OBS? Det er fordi, at du har for højt CPU-forbrug. Ja. Er det noget nyt? Hvor er der bare lige en task her? Hvad for en? Tortilla. Skal vi ikke bare kalde den burrito? Nej, der er ikke noget galt i at kalde den tortilla. Hvad fandt du noget? SQS. Okay. Fandt ingenting. Og så er kraften tørstig igen. Jeg har sådan en fornemmelse af, ja, det kan den heller ikke. Fuck mig. Hvad kan den ikke? Min shotgun, den kan ikke ligge i min, task. Ah, det er den lige. En lille squeeze for langt, så er det her. Ja, hvis jeg havde haft den, som du har, så kunne den godt. Task? Ja. Hvordan? Det er pistol grip. Det er dig, der står der, ikke? Ja, jeg står inde i et hus. Nå, fuck, det er ikke engang dig, det der. Hvad er så en zombie? Ja! Jeg kan bare se ryggen. Oh. Så nu er jeg gået ind i militærbygningen. Hvad har du fundet? Fuck, jeg kom... Hvad, har du egentlig magasin til, hvad hedder det nu, dit din AK? Nej. Jeg har nemlig skud til den. Ja, men jeg har ikke noget... Men ja. Jeg har også selv lige skud til den. Ja, det er utroligt. Med en flashlight. Ja, det ser ud som om, de har lavet et fucking sted her mindre igen. Det kunne sgu da ikke blive mindre. Kan det sgu da. Jeg har lidt trykket med skivelejen noget sammen, men det ser ud til, der er lidt flere til det. Ja, ja. Den er så blevet rykket en halv kilometer længere væk. Jeg tror altså, at militæret, den her, den er blevet... Nå, så kan jeg gætte mig frem til, at jeg godt kan løbe videre til byen og lige finde mig noget at drikke, fordi jeg er altså rimelig tørstig lige nu. Ja, det er jeg sgu da også. Så render jeg hen og finder noget vand til os. Der er sgu da vand her på basen. Er det det? Plejer det at være. Virus, det er nu, du skal sige. Ja. Hvor er I hen? Det kan jeg hurtigt tjekke. Nej, det er der ikke. En eller anden mærkelig base. Hætten. Hvis det er hætten, nej, så er der ikke vand. Men der er vand lige rundt om. Altså, der er vand, hvis I render op til den by bagved. Ja, det er også den, jeg render op til nu, Martin. Hvor er du henne, Rasmus? Byen op bagved. Ja, fordi at jeg har et kort, og jeg ved præcis, hvor alt den der ligger henne. Yes. Det er det der med, ligesom, det der, ligesom, sidste gang, hvad jeg har hørt. Hvor er du henne? Jamen, jeg er nemlig den kort der. Åh, for helvede, hvor er undskyld. Så kommer lige tilbage, ikke også? Kommer du her? Hvad fanden? Jeg ved ikke engang, hvorhen du er derinde. Jeg render rundt heroppe. En ting med shotgun. Jeg hopper rundt heroppe. Ja, hvad er din first? Hvad er den egentlig på? Gul. Min er på, hvad har den nu? Snart rød. Ja, så er det jo værd. Hvornår er der ikke findet rød, og stik ud noget. Det er så sandelig også det, jeg leder efter. Hvilket jeg synes, der er meget mærkeligt, for jeg skulle da lige fucking give dig en cola. Ja. Jeg var der var den allerede, hvad havde den nået på det.
Jeg er på vejen til... hvad nu her? Den ene gårdsten. Mm. Jeg har ikke fjernest idé, men jeg har lov... Selenegårdsk... Jeg kommer lige til jer. Ja, han er den en stor by ovenover, der var jeg lige nu. Jeg tror, han har lavet mig om vejene, de ser helt ikke døde nu. Tilgroet og alt muligt andet. Hvad ikke, jeg synes stadig, det ligner lort. Jeg kan faktisk godt lide grafikken nu, i det. Ja, det ser sådan lidt mere sådan creepy ud lige nu. Og så er der kommet gammel lygtepæl nu også. Hvis I så bare duede? Der plejer sig bare ikke stort. Jeg vil i hvert fald få ned af virus, han ikke går rundt og kigger op på stjernerne længere. Jamen, du har jo sikkert ved, hvor jeg er. Ja, nu står jeg oppe med indgaten. Så er det bare, om det er i hvert fald en. Maingaten, så... er den samme side, som du løber ind i? Nej. Altså, så er det vist en modsatte gate? Jeg ved det ikke, Rasmus. Jeg løber bare, så må vi åbne det bedste. Hvis du er ved modsat den, som jeg løber ind af, så er det venstre. Hvis det, den, som jeg kommer ind af, så er det højre. Nu er jeg lige nødt til højre. Så finder du hurtigt ud af, om det er den rigtige vej. Ja. Jeg kan se nogle huse. Så er det den rigtige vej. Altså, for en, som lavede et sat, så er det altså rimelig godt ramt. Ja. Man bliver jo nødt til at skal gennem gang imellem, når man ikke kan få noget hjælp. Jeg fandt ikke vand der, men jeg fandt, hvad hedder nu, Winchester skud. Nice. Hvad, 3-4 så? Nej, Winchester. Nej, det er en 308. Okay. Jeg har både 357 og 380. Det er jeg er også 380. Åh, oh, der går sådan en zombie der, ham går lige ud. Har du glidedæmper? Ikke på min AK. Åh, oh, nu har jeg 2 bøllup. Super. Du har ikke... Det er du har ikke... Vandpost. Jeg er oppe ved 2 hus. 2 hus. Ja, så skal den modsat vej. Modsat vej. Skal den modsat vej, så skal den modsat vejen, hvad du, og hvor du løb. Modsat vej. Det kommer ind på, hvis jeg kommer på skoven af. Hvad er den musik, den skyder med? Den skyder med... anyways, jeg har skudt til den. Det er 7-2 og... 7-6-2. Ja. Ja. Gange 54. Ja. Nu er det mindst kun hot. Jeg har 13 skud til musin. Hvad er det? Så er det hele vejen tilbage igen. Ja. Yay. Nu har jeg ikke nogen mennesker, der ser på mig mere. Smid lige en sms til Kenny. Kom og kig på! Fuck satan. Lige på stortåen.
Jeg ved ikke, hvad det er med stort som, men hver eneste gang jeg slår den, så er der sådan, bare fyrer alle bandeord, jeg kender af. Ja. Det bader. Du har ikke en spraypaint på dig, Martin. Nej, Rasmus, det har jeg ikke. Ja. Altså, det er ikke meget skræn rundt, men så... Ja, det er sgu heller ikke mig. Altså, så du vil ikke have en gun wrap eller en hood? Jeg kan ikke lige se, hvad jeg skal bruge det til. Det kan komme på AK'en. Ja. Politibil. Ej, jeg måske ikke lige kigge med. Har en grøn spray bind. Jeg vidste godt, snart er nede ved os, har virus. Hvad mener du med? Så kan du lige tage den der spraypane med. Det er rigtig godt med, eller? Nej. I am hungry. Let me just spise noget. I want to drink something. Ja, det er fint. Du er rigtig meget pis. Skød du lige, Rasmus? Yes. Jeg kunne høre det. Jeg har også helvedes mange anemilmænder. Ja, no shit. Jeg skal også yderst glad for dem. Hvad? Jeg skal også yderst glad for dem. Ja. Hvordan bøssebrønd han? Du kommer op ad den der kringlevej, bare for at så lige op så til højre. Hele vejen op, faktisk. Jeg kommer ud og handler den nu. Åh, oh, politibil. Ja, jeg har lige tjekket. Jeg er her. Tænker nøgler til hånden, ja. Hov. Så, jeg satte bare lige foran ham. Hey. Skulle du have et gunwrap, eller hvad? Pas. Altså, ja, jeg har et gunwrap, som er farvet, men hvis du vil have en hood, så bliver vi nødt til at vente til, at virus kommer, til du kan få en farve. Ja, så giv mig en gunwrap. No message. Ja, den fik jeg også lige. Yes. Fuck, jeg håber... Så vil jeg gå ud og pisse imens. Yes. Så kan vi gå ud og ryge, Rasmus. Ja!
Halløj. Lol, den har duplikeret våben. Hvad? Den har duplikeret våben og spraydåsen. Så du har hvad? Så jeg har to AK'er lige nu. Altså, er det AK, AK eller er det SKS? Det er AK. Jeg har ikke noget her AKS. Der er en AKM. Hvad du har? Jeg har en AKM. Okay. Så har du nogle skud, jeg kan få at gøre. Hvad mener du? Jeg har en SKS. Og jeg har lidt. Jeg har lige brugt en ekstra magasin. Ja, okay. Er du der igen, Martin, eller hvad? Eller hvad? Jeg er ikke, Er gået ind på værelset. Måske. The fuck? Øjeblik. Hov. Jeg er på TS. Nå, okay. Men jeg hopper af nu. Jamen, det var mest alt fordi, at lige skulle mødes op med viruset. Det må jeg gøre en anden dag. Jamen han er næsten hernede jo. Ja, jeg har hammertisk smadret lige nu. Okay. Så, ja. Det er jo. Tak for det, vi ses. Det var flere for dig. Så ja, godt. Jeg er ikke gået endnu. Nå, ja. Nå, Vius, er du på vej hernede, eller? Jeg står lige. Jeg begynder bare at løbe op med, med dig, så. Ja, må jeg sætte lige vores. Yes. Så det er bare, at vi også lige kan finde bøl op til dig, hvis du... Du havde en, ikke? Nej. Så skal vi få den to. Ja. Wow, jeg kan se Rasmus at streamer for 0 personer. Yes. Det var det, jeg sagde. Ja. Jamen, han er glad for at streame så bare. Lad dig da bare en væk, som man siger. Ja, lige 2 sekunder. Han går ind og skriver et eller andet nu, sikkert. Jeg fandt lige den der... fandt lige den der hexagon mask der igen. Jeg synes det var, fordi jeg vidste, at det var lort, hvad har jeg nu her i, hvad har der hvor vi er, altså i Rusland. Så kunne det være fedt nok, hvis de fik nordlyset ind. Det var faktisk ekstremt fedt. Alligevel hvor jeg er på vej hen jo, så... Kræftet med den her vej mange gange.
Det giver en helt anden effekt nu, når der er det der lyd der også med vinden og sådan noget. Ja, altså, også som at der bare sagt det der med, at vi giver det lige en halv time. Jeg kræfter med det. Jeg lægger nogle ting her i luften. Tjekker dem, der er nogen på. Spiller. Ja, der er en på, som hedder KM Bok. I snæ... Jeg lægger ting lige her i luften. Mius. Ja. His name is Bok, and he loves to... And he loves to rock. Nå, hvad for et våben går du så efter? Jeg ved ikke nu, jeg har jo sådan set både, jeg har jo Winchester. Nå, ja, men hvad for et våben går du efter ellers? Det blev lige pludselig meget lav. Meget bedre. Lige nu der render jeg rundt med en AK, og så har jeg også... Ja, jeg røg også lige ned på 1 FPS. Hov. Undskyld. Jeg gør ikke noget. Så længe jeg ikke begynder at fise igen. Ja, for så der ender du bare med at ligge flad i grin, og så bliver du skudt. Nå, jeg kan i hvert fald se Selenegårdsk nu. Hvad? Jeg har sgu lige til at spørge, om vi skulle mødes dernede. Bare 62. Ja, 62 et eller andet andet. 0,62,14,05,25. Eller 0 punktum faktisk, men... Ja. Er militærbasen egentlig ikke blevet rykket? Jeg kigger lige. Den er sgu da blevet gjort større. Ja, den er blevet rykket også. Jeg er i hvert fald på vej her. Jeg kan i hvert fald se den. Jeg mødte jer. Yes. Hej. Hej. Åh ja, jeg skal huske at spille det der over. På YouTube. Der står en zombie. Jeg tror bare, jeg tonser ind i en barak så hurtigt som muligt. Håber på, at der ikke står en eller anden Lord Fucker derinde med en M4 eller sådan noget. Og du er hård nu, eller? Ja. Jeg kan også se, at man tager væk, sådan kommer ind. Ja. Jeg er lige rendt ind og lukket døren. Jeg skal ikke risikere, at der er en eller anden zombie, der kommer ind og bider mig, jeg vil have noget benet. Jeg sad og så Frankie der på et tidspunkt, hvor han, hvad jeg siger, I got a zombie chewing on my leg. Og så går det lidt efter, så han kommer bare sådan en atombombe, og han lander lige der, hvor han er. Okay, der går en zombie rundt herude ved dobbeltdøren. Dobbeltdøren er altså den nye barak der, som der blev åbnet her for noget tid siden. Ja. Kan du nakke ham? Ja. Vi så åbner dem døren, når du har skudt ham. Kom der. Jeg tror engang, det er ham, for at være ærlig. Det er det heller ikke. Hvor du har taget ham? Ja. Går en længere fremme her. Misset. Sådan der. Jeg render ind i næste barak. Jeg skal have fundet støvler. Og en combat knife. Jeg har fundet BDU bukser, hvis du gerne vil have det. Det har jeg. Jeg er fuld gearet. Ja, selvfølgelig er du dit lille satans møgdyr.
Ja, det er vel dig, der kommer løbende der, ikke? Yes. Der er ikke noget. Den er blevet gjort større, den her også. Som rent er jeg inde, der var der lukket dør. Og du løb lige forbi mig. Black spray paint, juhu! Pisse, det skulle jeg ikke lige have gjort noget. Nej, jeg farvede bare min SKS sort. Men jeg fik ikke farvet min, hvad hedder det nu, hood. Ja, der er også kommet en togbane her simpelthen. Ja, jamen, der er en togbane, der kører rundt om hele kortet. Hvad er de der dobbeltdør der, som plejer at være her? Hvor fanden er de henne? Yes, jeg fandt lige Black. Jeg kan ikke særlig godt igennem herinde. Hvorhenne? Inde i den dobbeltdør, du rundt under i her. Hvad var det derinde? Der lå et magasin til hand på. Seriøst? Ja. Nå. Så er det noget, der er spawnet, fordi at jeg... Der var ikke noget, der var derinde. Tjek lige barakkerne igen så. Ja, jeg tjekker den lige. Det går nok heller ikke så langt, før jeg går til køjs. Ej, det gør jeg en bedst og et par bukserne. Men jeg går stadig efter plate carry. Skulle vi få fundet noget burlap til dig, eller hvad? Jeg tænker, at finde bare et sted derude. Jamen altså, vi kan godt lige finde noget burlap, hvis det er. Ja. Render du stadig rundt med den der brandmandsøks, eller hvad? Ja, det gør du. Du har stadig ikke fået at tage dig sammen til farven, eller hvad? Hvad? Kan du se noget deroppe? Ja, oppe i det tårn deroppe. Lige op. Det er ligger en... Er det ikke en task? Nej. Nå ja, jeg har de skud der til dig. Ja. Der var nogle skud til SKS'en. Jeg tænker, du sikkert gerne vil have et magasin. Nej, jeg har to i forhånden. Hvor mange skud var det lige, jeg fik af dig? 21. Ja, okay, så, ja, så passer det, for jeg havde et skud tilbage. Oh fuck, løb du hen ved os. Ja, ja. Det bliver faktisk lige pludselig fedt at spille her igen. Ja, okay. Hvad for noget gilly vil du så gerne have? Jeg vil gerne have
Var det ikke... Nej, det er ikke sig. Jeg tror bare, jeg skal have Gilly Rat og så Gilly Hood måske. Det er ligesom jeg har. Så det vil sige, at vi skal faktisk bruge to, hvad hedder den, to raps. Ja, lige derop, jeg skal lige tjekke noget herinde. Lad os se, det var... Jeg har tre, så det vil sige, at jeg kan lave tre ting. Martin, han skal i hvert fald have én ting. Jeg ved ikke, om han, jeg ved ikke, hvad han ellers vil have. Nå, jeg skal altså lige have... Ja, jeg skal lige finde nogle æbler. Det kan godt være, jeg har noget powder milk, men... Jeg skal lige se, om jeg kan finde nogle æbler. Ja, ja. Vi sidder også og finder æbler, eller hvad? Nej, jeg har lige... Jeg har lige tre pladser, lige vil fylde op med æbler, hvis jeg... Jeg render over i den røde dag, den ligger lige over i sin skoven. Kan du ikke lige vente på mig? Du mener oppe i toppen, eller? Ja, den ligger lige heroppe. Det var sgu da ikke der, hvor vi parkerede. Jo. Det var sgu da ikke lastbilen, vi parkerede heroppe. Det var lige måtte rive, hvad det. Nej, det var ikke her, vi parkerede noget. Vi parkerede noget, hvad har det noget? Det er rigtigt nok, vi parkerede noget tæt på en by eller sådan noget, men det var, hvor vi valgte at pille alle hjulene af den, og så smide den væk. Eller det gjorde mig og Martin i hvert fald. Bro! Jeg sigte ikke engang efter der, men du skubbede mig op ad trappen. Hvad, har du fundet noget op? Nej, jeg lukker ud her. Er du lukket ud? Ja, det gør jeg nu. Hvor fanden, står du henne? Jeg står ved lade. Jamen, hvorhenne? Jeg råbte halv om bag ved havebanderne. Nå. Du skulle indtage en meget god idé. Nå, ja, ja. Jeg